Dansk Kano- og Kajakforbund fylder 100 år den 5. marts. Men hvad er det egentlig for en historie, der ligger bag? Det har jeg tænkt mig at finde ud af. Jeg hedder Alexander, og jeg er i praktik hos DKF. I den her video har jeg kigget lidt på kanoens historie i Danmark. Og jeg kommer lige fra at have snakket med Rune og Martin fra Radiobugtens Kano- og Kajakklub. Radiobugten ligger lige her, ud til Bagsvær Sø. Og det de primært laver, det er at tage på fos, altså kanofos i Sverige og Norge. Men når de ikke kan det, så bliver du nødt til at padle her i Danmark. Men som de fleste nok kan regne ud, så er fos generelt ret svært i Danmark. Både pt. Fordi at vandet er frossent, men også fordi det er meget sjældent, vi har særlig meget vandløb. Og det har jeg blandt andet snakket med dem om. Lige om lidt skal du høre deres historie. Men inden det, så var jeg i sidste uge ude at snakke med Carsten Scales, som træner og padler kapkano. Det gør han i Nybro faktisk lige derover. Og Carsten Scales, jeg var med til hans træning sammen med nogle af de gutter, der render og padler kano sammen med ham. Vi starter derfor kanoens historie med at se lidt af deres perspektiv på historien, og derefter Radiobugten, altså Rune og Martins perspektiv på historien, og til sidst så snakker vi lidt om, hvad kanoens historie egentlig så er. Er der en, der vil lære mig at padle kano, eller hvad? Ja, så er det vigtigt. Så skal vi lige... Jeg er på en side, jeg tænker, at jeg vil have det. Jeg tror, jeg er primært af venstre. Venstre? Ja, det skal være den her. Og så... Ej, det ender for mig. Det er omvist gerne igen. Jo, det er det. Jeg er ikke nærmest kæreste, at gøre den her. Og så skal vi få det være sådan en måde. Ja. Yes. Ja, jeg vil da aldrig kunne lære noget. Nå. Ja, og lidt længere ned i vandet. Ned ad sammen. Jeg sætter mig hurtigt bedre. Jeg har for... Og så er det vigtigt, at du strækker armen. Skal du til at... Ja, det er godt. Jeg håber, at jeg har lidt længere op. Er det en overstrøm op? Ja. Det er en svær balance her, mand. Sander, passer med din, din hofte, den må gerne gøre lidt mere sådan der. Ja. Lige nu får du bare, altså du får roteret rigtig flot. Altså man kan godt se, at du har noget teknik i ja. Vil du simpelthen lige have den her bevægelse? Men jeg skal skære sådan ufølge det der ud over. Ja, det må du gerne. Og så man kan sige, når du så trækker dig tilbage, så skal du også kunne mærke din venstre balle rigtig meget. Ja. Det er rigtig meget. Jeg så trækker. Ja. Hvor bred fatning arbejder du med kap? Så vil du bare prøve at få dit højre knæ så langt frem som muligt, så får du lidt mere bevægelse. Ja, det synes jeg. Så efter at træne med drengene og blevet udfordret på kanoergometeret, der tog jeg en snak med drengene om deres oplevelse af at padle kano. Den kan se her. Nå, dreng. Træning. Ja. Efterfulgt af varm kakao. Yes. I træner i Nybro. Ja. Yes. Hvad? Må jeg ikke spørge jer, hvorfor ror I kano? Siger man ror eller padler? Ja, det var, altså I siger bare ror. Vi siger ror, men det hedder faktisk padler. Ja, det okay. Tror jeg. Hvorfor gør I det? Altså... Fisk, jeg tænkte. Ja, vi startede med bare at lege lidt dernede. Ja, lidt surfboard og sådan noget. Startede vi med, ja. Hvor vi bare legede dernede. Hvor vi faktisk gik til kanoen, men det var mest hvor vi legede, hvor vi havde ro. Så var det lige 10 minutters roning, og så bare krig på surfboardsbæk. Og så lege for resten. Ja, og bade og sådan noget. Har der været stævner eller noget i sommer? Altså under corona og sådan noget? Ja, vi havde et. Ja. Sjællandsmesterskaberne. Men det var også det eneste, der blev til noget. Eller hvad hedder det? Varsen? Og maraton, ja. Og maraton også. I... Ja. Hvad var det henne? I Majbo. Majbo. Hvordan gik det? Det gik fint. Det gik fint. Hårdt. Og varmt. Ja, meget varmt. Meget varmt. Virkelig varmt den dag. Ja. Vidste I, at Dansk Kano Kajakforbund fylder 100 år i år? Nej, det vidste jeg faktisk ikke. Nej, det vidste jeg faktisk, at du kom. Ja, det kom. Færdig. Så er det tre mere. Jeg fandt ud af, jeg har kigget lidt på historien sådan blandt DKF, Dansk Kano og Kajakforbund. Kajakhistorien stammer fra Grønland, hvor det var jagtbåd jo. Ja. Har I nogen idé om, hvor kano stammer fra? Jeg
indianerne. Ja, hvorfor? Det er det indianer i kano. Det bruger man så fisk. Ja, fisk. Ja. Og andre dyr. Ja. Men hvorfor tror jeg så, det var kanoer, de udviklede? Fordi så kan man sidde i den, tænker jeg. Og det var lettere at holde balancen og hurtigere at komme frem i. Mm. Ja. Jeg tænker, der er noget også med transport. Altså det er de store, så man kan transportere mere. Ja, det er det. Og i Grønland måske også noget med kulde, at man skulle kunne holde sig tør, så det med ligesom at kunne lukke sig af. Ja, det må det nok være. Kan man rulle i en kano? Nej. Okay, så drengene de padler tydeligvis kano, hvor der er fællesskabet og konkurrencen og legen og hyggen i det. Og mener bestemt ikke, at man kan rulle i en kano. Men da jeg snakkede med Rune og Martin, der var bestemt en lille smule anholdning. De er jo så trods alt også mere til foskano. Men lad os prøve at høre noget af det, jeg snakker med dem om. Dem her, er det plastik? Altså det? Ja, det er nomakraft. Det er plastik. Jeg troede faktisk, at det var aluminium, eller hvad hedder det, var glasfiberne. Nej, det er det ikke. Men altså, når der er glasfiber, er det dem, der er kap? Altså kap, det er jo dem, som er smalle, ligesom dem, som Karsten og ja, lige præcis. Dem, der de sejler i, og som vi også selv gør. Ja. Og de her, de kan jo tåle masser af tisk. Ja, lige præcis. Og der er også kevlarforstærkninger på det lille, ikke? Så men det var sådan en af dem, nemlig vi på VP, ja. Bøjede ind over en gren med lidt for meget tryk på. Det kan sagtens tåle at blive rettet ud igen, jo. Hvad er det her for nogle? Dem har jeg nemlig ikke set før. Dem består vi der. Det er solokanon. Ja, det er solo til fos. Det er sådan nogle, vi padler ind med. Ja. Her det er sådan en klubkanon. Den er lidt mere som er en af dem, der, der godt må tage lidt bank eller noget. Og det her, det er de modeller, vi padler i dag, de fleste af os. Og det der er nogle kanadiske. Som vi har brugt lidt tidligere. Det er sygt fedt. Og så er der jo luftsæk i. Selvfølgelig. Når vi padler, ikke? Ja, så du pusker luftsæk op, lægger i. Og har du så sådan et overdæk eller hvad? Nej, der er bare luftsækker. Ja. Og så, så kommer der ikke så meget vand i, hvis man ruller rundt. Mm. Det er også lavet sådan, så at man kan lave en grønlændermanding i dem. Ja, det så jeg nemlig. Jeg så godt på jeres, som du sagde på jeres Instagram. Det har jeg sgu ikke set før. Men dem er der ikke så mange, der padler i Danmark. Og det er jo selvfølgelig, fordi de ikke rigtig er egnet til andet for os. Ja. Ja, de er svære at sejle sø på. Ja. Der er ikke meget retningsbestemmelse i dem. Så de er lidt for manøvredygtige. Det er til at padle ned ad bakke. Ja, ned ad bakke. Er det sådan nogle skumindsats til trapperstilling eller hvad? Så man kan komme ned og sidde ordentligt? Ja, så sidder man med kanalen her. Ja, lige præcis. Ja, lige præcis. Så man sidder fast. Hvis man ruller rundt, så kan man rulle op igen. Ja. Ikke? Ja, så du kan spænde imod, i stedet for at du skal ind og spænde ud i sædet. Ja, lige præcis. Ja. Fedt. Det er ret lækker lokation, det her, hva'? Ja, det er super lækker. Hvordan er der i forhold til isæt og nedbæring og sådan noget? Er det nemt? Ja, der er bare bro herude. Og jeg har bro lige herude. Kan du ud se det her, eller hvad? Ja, lad os lige gøre det. Hold op et spot, mand. Og hvordan er det i forhold til altså kapkano? Nu ved jeg jo, at det er jo sådan en, der er forholdsvis vindfølsom. Nu ligger I på en åben bagsvær sø. Ja, det lærer man jo at dele med. Ja. Normalt så kommer man vinden fra nordvest den vej fra. Mm. Det er sådan helt klart den overvejende vindretning. Ja. Så krydser man bare op til øen, og så over til åen, hvis der er for meget vind. Ja. Det har jeg jo fortalt til et par mennesker efterhånden, men det er begrænset, hvor meget som klub-erfaring jeg har. Fordi friluftsliv, altså det bliver meget hurtigt selvorganiseret. Mm. Så det der med det omstændigheden af at skulle varetage alt, hvad der foregår hernede, det virker ret vildt. Altså, det er jo ikke, det er jo, i min optik er det jo sådan en lille deltidsjob. Og varetage som bestyrelse, eller hvad tænker du på? Ja, men både som bestyrelse, men også, altså, hvis man er mere end bare engageret klubmedlem, der kommer herned og padler. Det er jo ligesom at være medlem af alle mulige andre, om man er spejder, eller man er, jeg ved ikke, elitefægter, så tror jeg, det handler bare at være engageret. Ja, klart. Altså, man kommer hernede, det er hernede, man kan finde nogle fede aktiviteter, mm. og man har nogen at dele det med. Ja. Og man kan lære nogen, og man kan måske også være heldig at lære nogle andre noget. Så det er jo ideen med en forening.
Ja, klart. Og hvor meget man gider at lægge i det selvfølgelig også. Ja, altså. Der var mange, der, altså da SBU blev startet, så da hele klubben blev startet, der var det jo, at dem, der kunne blive medlem, det var dem, der havde bygget deres egen kano i stedet op i Tænkbjerg. Ja, i gamle dage. Ja. Så der, når man havde bygget sin egen kano, så kom man hen og var medlem. Og det er også den måde, jeg blev medlem på i sin tid, da jeg var 14 år. Fedt. Der byggede jeg min egen kano op på Gladsaxe Ungdomsskole, og så kom jeg så herned. Fordi Søren Hvid, som vores store guru, han stod for bygningen deroppe. Nej, hvor fedt. Og så har det jo sådan set bare udviklet sig siden det. Ja, klar. Det var jeg medlem, siden jeg var 14 år. Men den klausul, den er så skrevet ud af vedtægterne i dag, eller? Ja, nej, jeg har faktisk aldrig rigtig været. Men altså, vi er en lille gruppe, som er aktivt pædere. Mm. Og så er der en relativt stor gruppe, som er, lad os sige, weekendpædere, som tager deres kano ud i weekenden, ikke? Ja. Og tager en tur med familien. Og det er jo super fedt at have den kombination af både helt normale mennesker, og så nogen, der går mere op i det, og pædler kap og foskano. Mm. Så, ja. Og hvordan den der fostur fungerer, den også som rekruttering eller altså sådan til klubben som medlemmer, eller er det bare en tur, hvor I tager ud og hygger jer og har nogen med, som er de klubmedlemmer, er de udefrakommende, hvordan fungerer det? Altså nogle ture er klubture. Ja. Det er typisk til Sydsverige, ja, hvor det ikke er så svært. Og andre ture vi tager, så tager vi længere op i Norge, eller vi tog sydpå her i efteråret, ned til Alperne. Det er mere dem, som vil noget mere. Mm. Der kan man ikke bare komme ned. Der skal man også, vi skal også vide, at folk overlever. Ja. Nogenlunde i hvert fald. Skal have styr på deres teknik, før det ligesom kan forlade. Så derfor skal man, der skal man være noget bedre. Jeg havde nærmest den største samling af forskanoer her i efteråret, lige inden det hele lukkede ned. Ja. Det var meget heldigt. Der tror jeg, var det 14-15 stykker, vi var afsted. Ja, det passer meget godt. Hvorhenne? Det var på Krogården i Sverige. Det var sjovt. Der var nogle nye medlemmer, der fik godt og grundigt tæsk. Skulle lige så sige tæsk, ja. Det var sjovt. Men det starter altid med, at vi starter ved flammefaldet. Mm. Og så bliver det bare taget rigtig mange gange. Og der var jo nogle af de der nye medlemmer, de... Jeg tror i hvert fald, de tog 10 gange. Ja. Og mange af dem, de væltede jo rigtig mange gange. Ja. Og blev virkelig vildt lås at få neden og redde kanoer og hjælp sådan efter bedste beskaffenhed. Klar til at hive alle op af vandet igen. Og så alle ligesom havde i hvert fald gjort et godt forsøg på at klare flammefaldet, så padler man så videre, ikke? Ja. Så man har lært sin lektie. Og... Ja, det er sgu ret sjovt at starte deroppe, fordi det er lige på hårdt. Ja. Det var, hvad Rune og Martin havde at sige til deres oplevelse med foskano. Og mange tak til dem for at lade mig snakke med dem og filme det. Og også mange tak til Carsten Scales for at lade mig deltage i træning med hans drenge og blive udfordret lidt, men også måtte filme dem lidt. Jeg ved godt, at den video, du lige har set, måske ikke er kanoens historie, men der er bare stor forskel på det, de fantastiske mennesker, jeg har snakket med, oplever i kanoen, og det, jeg selv kommer fra. Fordi det, jeg kommer fra, det er det her turkano, som er ude på tur, oplevelser og overnatninger. Og det er bare fedt at se den alsidige tilgang til kano som redskab og værktøj. Så præcis som i kajak, så er jeg mega glad for at se, at fællesskabet er med til at binde deltagerne sammen i det, de laver. Og det håber jeg også, du er. Fordi i min næste video, der snakker jeg med to mennesker, som også snakker rigtig meget om fællesskab. Det er også to mennesker, som snakker meget om fællesskab i den forstand, at de elsker sporten sammen med andre mennesker. Og jeg håber, du vil se med, når jeg poster min næste video. Men indtil videre, så kan du følge mere med her på vores Facebook, på vores Instagram, eller på vores hjemmeside selvfølgelig. I morgen, det vil sige lige om lidt, der har vi 100 års jubilæum. Det er den 5. marts, det er fredag, og jeg håber, du vil være med til at fejre det.